Jeg åbnede en paneldebat, og denne diskussion skulle så dreje sig om den påtale, der blev lavet her på de nordiske lande, hvor påtalen drejer sig om, om klimaændringer og ligestilling. Og der var en diskussionspanel, som jeg åbnede, men meget af diskussionen drejede sig om, hvordan vi kan bruge denne her påtale, der er sat på internettet, og hvilke nytte den kan være, og hvilke tiltag, der skal til for, at alle kan være med til den. Det var en meget spændende diskussion, og jeg synes, der blev fulgt godt op i det, jeg også havde hjemmefra, og de ting, jeg synes, var vigtige i den påtale. Og noget af det vigtige, jeg synes, der skal være med, det er, at der skal være nogle sider, der er brugervenlige for børn og unge, sådan at vi også får de unge og børnene med til at være med fra starten, hvor de kan se, hvilke diskussioner og hvilke emner der er på sådan en klima- og ligestillingsportale. Jeg synes, det er vigtigt, at børn og unge får viden, og i hvert fald også får diskussionsgrundlag for at også kunne bestemme deres egen livsstil, eller også de tanker, de har om klimaændring og ligestilling.